TV2 og DSB præsenterer vejret i år 2000. God aften. Her har vi heller ikke nogen computerproblemer, så jeg kan sagtens vise det første vejrkort, der fortæller, hvad vi har i vente resten af denne nytårsnat. Og der ligger stadigvæk generelt mange sky over landet. Der ligger også tåge og dis i den nordlige del af Jylland og på Nordsjælland. Det gjorde der også for en halv times tid siden, da der var mange, der var ude at skyde raketter af. Desværre har vi ikke fået nær så meget vind, som vi havde håbet på. Det ville nemlig have ryddet op i tågen. Temperaturen ligger mange steder omkring frysepunktet, og det betyder, at der er risiko for pletvis glatte veje, så pas på, hvis I skal ud og køre. Denne her front, den skal ind og passere os i morgen, og det betyder, at vi får regn ved vestkysten allerede fra morgenstunden, og så vil fronten bevæge sig videre østover og nå frem til Bornholm ud på eftermiddagen. Når fronten har passeret, så klarer det op igen, så den første dag i det nye år, der er der altså chance for en lille smule solskin, men vi får stadigvæk enkelte byger. Temperaturen vil i morgen ligge mellem 2 og 5 grader. Og de kommende dage i det nye år ser sådan her ud. Søndag står den på tørvejr. Mandag der får vi regn ind over os vestfra i løbet af dagen. Tirsdag der er det byvejr. Og når vi så kommer frem til onsdag, så skulle der sig igen være chance for tørvejr. Og altså også mulighed for en lille smule solskin. Der er vejrudsigter igen i morgen tidlig. Ha' en rigtig god nat og på gensyn i morgen. TV2 og DSB præsenterede vejret i 1999. Vi ønsker alle et godt nytår.